Nu går han. Der kommer han jo, julemanden. Jamen altså, der er ikke et øje tørt. Ja. Jo, den kane, den er vist ikke meget værd. Kanen, der står nede ved møllen, den der blå kane, den er vist ikke meget værd. Det skal da ikke så højtid. Louis, skal jeg bare komme med? Jamen, det kommer jeg på, om du filmer mig, eller? Det gør jeg da. Lige præcis. Det er jo selvfølgelig mindre dramatisk, end det, vi kender fra Slangemod. Der kommer godt nok mange. Ja, det gør der. Og hvad har julemanden så i sin sæk i år? Det er ikke så godt, når julemanden kender navnene. Jeg tæller. Tre, og så råber vi glædelig jul så højt. Det er ikke mig mere. Ej, gud, det skal du ikke tage af. Det gør ikke noget. Hvad skete der? Yeah.